God aften og velkommen til Nation 2. I aften der kommer der til at ske ting og sager. Det bliver hyggeligt, grænseoverskridende, men også en lille smule sørgeligt. Det skal nemlig handle om musik, og ikke mindst Skives musikliv. Vi har jo som bekendt en række kunstnere, som er kommet fra Skive, og som har deres rødder helt tilbage i Skive. Blandt andet Mads Langer, alle medlemmer fra Dyné og Søren Balsner fra Carpark North. Til fælles for de her musikere, det er, at de har deres rødder i Skive, og ikke mindst Skive Musikskole. Så derfor har jeg sendt mine to medværter, Søren og Martin, ud på Skive Musikskole, for at se, om der stadigvæk er lige så meget gang i den, som der altid har været. Og lad os se det her. Yes, så er vi rykket ned her foran Musikskolen i Skive, hvor Martin og jeg skal ind i dag. Og være med på en lytter, og have fat i nogle folk, og høre, hvad de synes om at gå derinde. Så det skal nok blive spændende. Så det bliver gøjl, det bliver musik, og det bliver ristet løg. Følg med. Oprændte mandler. Oprændte mandler. Så er vi rykket herop i koncertsalen herop. Og vi er egentlig sådan lidt på jagt efter, hvor folk de er henne. Vi kan ikke rigtig finde nogen, og vi kan ikke rigtig høre, hvor de sidder henne. Men det er i hvert fald en fin koncertsal, der herop. Det skal de have. Mangler bare nogle mennesker. Ja. Så vi fortsætter jagten. Ja, så står Martin og jeg hernede på gangen på Skive Musikskole, og vi har fundet nogle herinde, som er ved at spille et eller andet violin eller noget, lyder det til. Men vi kan lige prøve at være med på en lytter. Ja. Der er jo ikke et øje tørt. Sådan der. Så har jeg været så heldig, at jeg har fanget en MGK-elev her på gangene. Og det er dig, der. Du går på MGK. Det er rigtigt. Hvad synes du om det? Kunne jeg måske lige indlede med at spørge om? Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt. Du vil gerne have at fortælle, hvad MGK er. Ja, hvis du uddyber lidt, så vil det være interessant for mange, tror jeg. Det vil jeg rigtig gerne. MGK er et tilbud, som man får gratis, når man er mellem 15 og 25. Det står for musikalsk grundkursus. Og så går man til en optagelsesprøve, og hvis man er god nok, hvis man kommer igennem nålet, så bliver man optaget. Og så får man lov til at få en masse gratis undervisning, og kan på den måde for eksempel forberede sig til konservatoriet, hvis man har lyst til det. Super. Så det er altså bare hjem og finde banjoen frem og få strengene strammet op, og så er det bare at øve, fordi så er der god mulighed for at blive optaget her på MGK. Det er, du er glad for at gå her på MGK, kan jeg mærke lidt på dig. Ja, det er jeg bestemt. Det tager selvfølgelig... Ja, de regner med minimum 20 timer per uge, også hvad man ellers har lyst til at bruge over det. Men det er dejligt, når man brænder for at spille musik. Super. Det kan vi i hvert fald mærke. Der er en ildsjæl hernede på musikskolen. Så tak for det der. Ja, og så har vi så været så heldige, at vi må komme ind og overvære en time. Så det skal vi lige ind og se på. Skal vi prøve at gå ind og kigge på det? Så har jeg fanget endnu en musiker herude på gangen, og det er dig, Birgitte. Og du er sanger, det kan vi jo høre. Ja, jeg kommer lige derinde fra. Jeg hedder Birgitte, og jeg går til sang her på musikskolen. Jeg går også til saxofon. Super. Vi har hørt noget om, at du er ved at søge ind på MGK. Ja, det er, og det gør jeg her til foråret, og så må vi jo se, om jeg kommer ind. Jeg har i hvert fald nogle flinke folk til at hjælpe mig. Så. Altså, man siger... hvis vi skal forholde os til det, vi har hørt, så er det 5 stjerner herfra. Det er det. Det er en sikker plads på MGK. Og sådan er det. Og så siger vi tak for interviewet, og held og lykke. Ja, nu skal vi have fat i en mand, der har ændret lidt på det hele. Han er blevet rost i skyerne af samtlige af de her skivemusikere, og han har faktisk også haft noget at gøre med dem alle sammen. Det daglige der arbejder han som musiklærer på Skive Musikskole, og man kan godt sige, at han er Skives svar på Sidney Lee. Han har virkelig sat Skive på landkortet. Her kommer Lars Vollmer.
Det er godt, du kunne komme. Lars, nu har vi jo været nede på musikskolen og se, og det er vist ikke nogen hemmelighed, at der er rigtig meget gang i den dernede, og der er nogle rigtig ildsjæle dernede, som er, også er glade for at gå der og sådan noget. Og du har jo din daglige gang dernede, og er vant til at komme der hver eneste dag. Vil du prøve at starte med lige at forklare, hvordan du selv havnede som musiker og din egen musikkarriere? Ja, jeg startede med at prøve at spille violin, da jeg var 4 år. Jeg fik en violin i julegave og prøvede at spille lidt, men det fangede mig ikke så meget. Så prøvede jeg at spille lidt blokfløjte, jeg prøvede at spille violin et par år senere, men det var ikke ligesom det. Da jeg så var omkring 11 år, der fik vi en dreng i klassen at spille guitar. Og det satte simpelthen gang i det hele. Sådan ville jeg også være. Han havde sit eget lille band, og de spillede til klassefest, og jeg synes det var fantastisk. Så da jeg var 12 år, fik jeg en guitar, og begyndte så egentlig at bare spille og spille og spille guitar. Fik først en akustisk guitar, og senere fik en elektrisk guitar, og begyndte at lave noget band sammen med nogen. Da jeg så skulle konfirmeres, der var jeg blevet vild med orgel. Jeg kunne godt tænke mig at spille orgel, ligesom man gjorde i Deep Purple og sådan nogle rockbands. Jeg synes, det lød så godt. Så fik jeg et orgel og spillede på det, og da jeg så var 15, der begyndte jeg egentlig at spille violin, så jeg skiftede sådan lidt, man kan sige, musikalsk retning og begyndte at spille klassisk. Jeg spillede dog stadigvæk orgel og klaver og guitar, men det andet, det greb mig lidt, og jeg kunne egentlig godt tænke mig på det tidspunkt at komme i et klassisk symfoniorkester, for det var lidt spændende. Ja. Så kom jeg egentlig på musikkonservatoriet, hvor jeg spillede violin i 3 år. Men det gik ikke så godt, for jeg kunne ikke holde til det i min skulder og nakke. Nej. Så jeg skiftede retning til noget, der hedder almen musiklæreruddannelse. Og den gjorde jeg så færdig. Og det er sådan en uddannelse, hvor man, hvad hedder det, ikke bare har ét fag, men man har forskellige fag. Jeg skulle lære at dirigere kor, jeg skulle lære at lede samspil, både klassisk og rytmisk. Og jeg var ude i en børnehave også og skulle lave musik med børn. Så det er en meget bredere uddannelse. Og der blev jeg færdig på konservatoriet i Aalborg i 1990. Og så fik jeg så straks job i Skive. På Skive Musikskole. Og har været der siden. Så det er sådan ved at være 20 år siden. 20 år siden. Og man kan sige, at i de her 20 år, der er det virkelig også sket noget dernede. Der har været en del dernede fra, som er kommet ud på den store danske musikscene. Har du nogen idé om, hvad det er, der er specielt på Skive Musikskole? Og hvad er det, man gør på Skive Musikskole og generelt i Skive, som gør, at det lige er herfra, der sådan procentvis er så mange rytmiske musikere? Vi har altid haft en rigtig god atmosfære på musikskolen. Og det tror jeg, eleverne de kan mærke, når de kommer. Og hvis man kan sige, hvis lærerne er glade for deres arbejde, så smitter det forhåbentlig af på de elever, der kommer. Ja. Det tror jeg er rigtig meget at sige. Og så var det, du lige spurgte om. Jamen altså, hvad kendetegner Skive Musikskole i forhold til andre, tror du? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke. Jeg kender ikke andre musikskoler, så jeg ved ikke, hvad det skulle være. Man kan sige, at vi har, vi har en del musikere, og vi skal også senere se et interview med en af dine gamle musikere, som fortæller, at det er sådan, at der er noget helt bestemt dernede. Men lad mig så høre, hvordan tror du din egen musikundervisning? Hvad er vigtigt for dig i din musikundervisning i forhold til sådan de enkelte elever? Tager du sådan bestemt forhold til dem, altså på nogen måde? Det, jeg lægger mest vægt på, det er, at når eleverne går for mig, så er de glade. I håb om, at hvis de er glade, når de går for mig, så har de lyst til at gå hjem og øve sig. Det tror jeg, det er nok noget af det vigtigste for mig. Ja. Om de skal være musikere eller ikke skal være musikere, det er jeg fuldstændig ligeglad med. Det er ikke det, det drejer sig om for mig. Det drejer sig om, det er, at de elever, der kommer og er hos mig, at de
har det godt med at spille og har det sjovt. Okay. Men som sagt, så har vi mødt en af de gamle elever, Søren Balsner fra Carpark North, og vi har stillet ham nogenlunde de samme spørgsmål, som vi har stillet dig her, og lad os lige høre, hvad han mener om det. Altså nu jeg kender ikke så meget til Skive nu om dagen som musikby, men jeg ved, da jeg boede her, og også i tiden efter, hvor jeg fulgte med i det, har det jo været en fantastisk musikby, og endda en, der har virkelig sat sit præg på nationen. Så jo, jeg synes, det har noget fantastisk over sig som musikby. Men det er en underlig musikby. Altså, fordi der kommer helt vildt mange talenter ud fra den by. Og jeg har også lavet mange interviews, hvor de spørger, hvad er det, der sker i Skive? Hvorfor er I så dygtige? Og det er ret exceptionelt, men samtidig så er det en by, hvor der ikke er noget spillested, og man kan ikke købe nogen CD'er mere andet end i Føtex. Og det er vildt underligt. Man tror ikke, det er en musikby, hvis man går rundt og kigger på den, vil jeg sige. Jamen, jeg vil sige, hvis jeg skulle lave noget om i Skive eller tilføre Skive noget, så var det helt klart en eller anden form for spillested, eller en eller anden form for musikalsk sted, hvor der kan være et sted for et musikalsk netværk, hvor man også får prøvet sine ting af som et band eller en kunstner. Få lov til at stå på en scene, og om det bare foran sine venner, men bare få musikken ud af højtalerne og få nogle kommentarer på det. Og også for at få publikum og indbyggerne i Skive til at interessere sig for musik, som ikke er bare på hitlisterne, men som er under arbejde, som er i en proces. Altså det er gavnligt for alle, og det mangler man lidt i Skive. Det er ligesom om, at musikerne er meget sådan isoleret fra publikum. Og det først, så prøver man, så bliver man nødt til at rejse uden for Skive og ud og få en pladekontrakt, og så ender man til sidst med at komme hjem og spille til Skive, fordi nu er man connected med publikum, for nu ligger man på hitlisten. Det kunne være fedt at have den der tætte relation, inden da folk spillede for hinanden, og der var et sted, man kunne ligesom afprøve sin musik på. Jeg tror, de har sådan en, jeg kan mærke på de folk, der ikke kommer fra Skive, som jeg arbejder med i musikbranchen, at de har sådan en, at Skive er sådan lidt en myte, eller sådan, det har en eller anden form for ry, de kender. Fordi når de spørger sådan, når man altid kommer ind til, hvor kommer du fra, og hvor du vokser op, og jeg siger Skive, altså er det ikke ligesom at sige Lem eller Tarm, eller ved, altså Skive, så er sådan, nå, Skive? Ej, hvor sjovt, ved, altså fordi, det er sådan der by, de har hørt om, hvor der kommer musikere fra, og musiktalenter. Ja. Så altså, det er næsten ligesom om, at de sådan lige, så stiger man lige lidt i deres agtelse, fordi man kommer fra Skive, så er man jo ægte musiktalent, så er man en af de der wunderkinds. Det er virkelig sjovt, altså. Jeg tror ikke, det har nogen berettigelse, men, men det er da fedt. Ja, der er vist ikke nogen tvivl om, når vi snakker med Søren Balsner her, at han ser tilbage på Skive i den grad, når han fortæller om sin egen musikkarriere. Og han nævner også dig i interviewet. Hvordan har du det med at få alt den ros og, altså, af dem, som der er kommet frem på den måde, at de lige nu vender tilbage til Lars Folmer og Otto Lindum også, som har været en stor del af deres karriere. Hvordan har du det med det? Det glæder mig utrolig meget, fordi det er altid rart, man kan sige, at ens arbejde det har lykkes på en eller anden måde. Ja. Så derfor er det rart at høre lidt ros. Ja. Men altså, du har så haft Søren Balsner, til klaver, bare som almindelig elev. Men de har også andre tilbud på musikskolen i forhold til elever. Ja, altså vi har jo noget, der hedder MGK, musikalsk grundkursus. Og det er sådan et kursus på 3 år, som gør, at når de har gået de 3 år, så skulle gerne være på et niveau, hvor de ville kunne bestå en optagelsesprøve på et musikkonservatorium. Ja. Det er ikke et absolut krav, man skal gå videre til musikkonservatoriet. Det kan være, at man slet ikke vil tage en musikuddannelse, men man læser til læge i stedet for, eller noget andet. Ja. Så det er ikke noget krav. Men på de 3 år, der gennemgår man de ting, som man skal arbejde videre med på et konservatorium. Ja. Og der får man så nogle flere tilbud. Der spiller man ikke kun sit instrument. Der skal man lære, og alle skal lære at spille klaver.
Man har noget, der hedder SSB, sang, spil, bevægelse, hvor man synger, spiller trommer og danser. Så har man det, der hedder hørelære og teori og musikhistorie også. Så det er sådan set mange ting, man har, og det er gratis. Okay. Hvis man bliver optaget på MGK, så er det gratis. Okay. Men der er så en optagelsesprøve hvert år, og der er mange ansøgere. Så det er de færreste ansøgere, der kommer ind. Slipper igennem nåleøjet, ja. Ja. Men nu når du sådan ser på Skive sådan generelt sådan som by, og som den har forandret sig i dag, og sådan, og de sidste skud fra stammen var jo så Dyné, og det er jo ved at være efterhånden en del år siden. Hvordan ser du det, Skives fremtid? Er det realistisk, at der skulle komme et nyt orkester eller en ny solist fra Skive af, som kunne opnå noget af det, som de andre har opnået? Det tror jeg, der er, og det håber jeg, der er. Jeg har sådan gået og tænkt over i den senere tid, hvad er det, hvorfor var der lige de navne der, hvad er det, der gjorde det? Og altså, jeg ved ikke helt i dag, hvordan det er med orkester, men dengang, der lavede folk jo gerne at spille og spille og spille og spille. Og det håber jeg, at stadig der er nogen, der bare gør. Spiller og spiller og spiller og øver og øver, for det er simpelthen det, der skal til. Ja. Det duer ikke bare at spille en gang om ugen. Der skal simpelthen spilles og øves. Og det er kendetegnende for de elever, jeg har haft der, som er kommet videre. De simpelthen øvede sig og øvede sig. Det var det eneste, der stod i hovedet på dem, det er at spille. Jeg tror, det er det, der skal til, hvis man vil videre den vej. Ja. Men vi må da håbe, at det er sådan, at vi ser mere fra musikere i Skive. Det håber jeg i hvert fald. Du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du kunne komme. Det var så let. Det var hyggeligt. Det var godt. Og til jer, der er der kun at sige, bliv på kanalen. Og ellers så skal I følge med på næste lørdag, hvor vi sender fra samme sted, samme tid.